Det kan være, de måler på LHF, så det ved jeg ikke. Altså ved Grønnegade. Både næringsstoffer, det er også noget med hormoner. Og vi er så udvidet til at lave et helt koncept, som kan skaleres. Altså nysgerrig på, hvad du tænker. Det er jo en kæmpe stor dag i dag, faktisk. Vi har jo været i gang med Q nu i et år. Lige omkring, hvor vi har bygget det, vi har haft testpersoner, vi har det medical setup, som har været nødvendigt at bygge og få de rigtige mennesker ind omkring osv. Det resulterede i går i, at vi startede nummer 100 forløb op. Det er sådan, jeg kan godt mærke sådan lidt kuldegysninger, fordi det har været sådan et milepæl, vi har set hen imod i hele det her år. Vi startede med at sige, at det kommer lynhurtigt, men vi fandt altså ud af, at det er et ret vildt setup, vi skulle bygge, for at det her det var rigtigt. Det bliver en dag i dag, hvor vi en gang imellem så mødes vi og laver et eller andet. Vi løber, eller vi spiller paddle, eller vi træner sammen, eller sådan noget i teamet. Og der starter vi morgenen ud i dag med at spille noget paddle. Og så skal vi ind på kontoret, der kommer klienter, vi har nogle møder, og så ser jeg frem til, at der kommer en skiltemaler. Det var lidt sådan, vi har sagt, når nummer 100 kommer, så bestiller vi en skiltemaler, der skal male det her Q-logo på vores, lige over vores dør. Det er ikke bare et skilt. Hello. Hej Anders. Hej. Altså i forhold til de der wearables, ikke? Altså. Jo. Jeg tænker bare, at de slet ikke har videnskaben bag dem endnu. Det kan være, de måler på LHF, så det ved jeg ikke. Den eneste grund til, at vi spiller paddle, er jo fordi det er Janniks yndlingssport. Jeg fik selv taget en test, hvor nogle af mine hormonelle tal lå forkert. Og da jeg fik taget den anden gang, så besluttede jeg mig bare for at dykke ned i og finde ud af, hvad fanden er det her for noget. Det burde man kunne justere på. Og det var der, jeg fandt ud af, at der findes ingenting. Der findes nogle små klinikker, hvor man kan få noget testosteron osv., men det er jo ikke lægedrevet, det er ikke personaliseret, det er ikke optimeret til den enkelte person. Og vi er så udvidet til at lave et helt koncept, som kan skaleres til flere klinikker i Danmark og til udlandet også. Så det glæder mig. Det bliver sjovt. Ja! Nu skal vi til kontoret. Nu skal vi ind og arbejde. Kom så, Morten. Som så skal enten blive egen læge, og så henvise til privatmedicin, eller også så skal hun blive kaffe og ingenting, og det er jo bare ikke nogen måde at gøre det. Ja, hvis vi tænker, at der går noget tid, inden at vi har etableret Q-Labs og sådan noget, så synes jeg 100%, at vi skal bare... Det tænker jeg også. Og godt, det lykkes. Ja, det er godt. Det er herinde i dag, jo. Altså, nu har du jo så været inde til første valgtest. Ja. Altså, hvad tænker du om det? Altså for det første, det allervigtigste, det er ekstremt personligt. Og så også, at der er utrolig mange, altså det er på mange forskellige facetter, der bliver taget ind. Så det er både næringsstoffer, det er også noget med hormoner, det er også noget med, hvordan er din kropssammensætning og din kondition og sådan nogle ting. Så det er mange forskellige ting, der bliver kigget på én gang. Så det bliver det der mere helhedsbillede, i stedet for at man bare tager et eller andet ud. Ja. Og så er tingene bliver sat i forhold til hinanden, fordi der kan virkelig godt være nogle markører, der måske separat kunne pege i en forkert retning, men når de er sammenholdt med andre, jamen så betyder det noget andet. Og så hele den viden der, som
er ekstremt vigtig, og at der bliver taget med. Det kan man virkelig fornemme også, at der er den der kompetence, som er vigtig, ikke? Og den har I jo. Altså, det kan man tydeligt mærke. Du er ude foran. Hvor er det fedt. Altså ved Grønnegade 41, ikke? Vi har glædet os. Ja, jeg glæder mig. Det er også altid fedt, at kunne i de her gårde. Ja, lige præcis. Så, og så var tanken ligesom, at det var midtervinduet her, ikke? Jo. Det er kæmpestort for os. Fedt. Det er jo markerer, ligesom at vi er i gang. Ja. Det er sådan, vi har nu 100 kunder. Du ved, de første 100 kunder, så du ved, det er sådan en... Ja, så har vi gjort os fortjent til et skilt. Jamen, det synes jeg da. Det lyder da ikke godt. Præcis. Det er sundhed. Okay. Ja, og sådan præventiv sundhed, hvor det er, at man får et grundigt tjek, hvor du bliver testet med blodprøver, DEXA-scanning og grip-test og VO2 max og sådan noget, så du får sådan et fuldt billede af din biologi. Ja. Og så kommer du i et forløb, hvor du hver 3. måned bliver retestet, og så laver man sådan en 3 måneders plan ud fra kost og medicin og kosttilskud og sådan noget. Ikke? Så super fedt. Og så speciale i hormoner, faktisk. Okay. Så overgangsalder er det, vi adresserer rigtig meget. Mænd har også en overgangsalder. Tro det eller lad være. Jamen, du kan give mig alt det lige på punkt. Skrivestokket eller hvad? Det er også, det står ud, sådan, når man kommer gående. Så det er ikke sådan, man er sådan, hvor skal jeg gå hen? Hold nu kæft, der solen står også bare lige som den skal, hva'? Det er det. Ja, det jeg synes, altså, jeg var lidt tvivl, om jeg skulle give det flere gange, men jeg synes det ikke. Nogle gange så, det kan mere, så kan man godt stå og male lidt langsomt. Med en tyk maling, ikke? Jo. Ja. Hej. Så det er det?